Hej og velkommen til Anmeldelse af YouTuber, og i dag har vi to YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt er det bare min mening, det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert, det er bare hvad jeg synes om de her YouTuber. Så et eller andet sted, så synes jeg bare, at vi skal gå i gang. Og den første YouTuber hedder FastHD. Og jeg var lidt i tvivl om, da jeg ser på din YouTube-kanal 3 subscriber, og den nyeste er så en trailer på din Minecraft-server. Jeg har ikke prøvet din Minecraft server, men måske skulle jeg kigge på det. Men det som der så er, det er, at jeg kiggede på dine to videoer, som der er gameplay. Og det som jeg lægger mærke til, det er, at lyden den er fin nok. Men det som jeg synes, der er super fedt ved dine videoer, det er din energi, som du giver til det. Du snakker rigtig, rigtig godt ud til publikum. Det kan jeg godt lide. Og den der Ole TV, Oles køreshow, jeg kan godt lide, at du har faktisk lavet en historie på det. Og det, man kan bare høre på dig, jamen det her, det er bare for hygge, det her, det er bare for sjovt. Der er ikke noget specielt seriøst i det. Og selvfølgelig, det er også rigtig, rigtig svært at finde en publikum på det. Måske ville det være sjovere, hvis du bare lavede en hel video på det, i stedet for episode 1 og episode 2. Jeg har ikke set det etteren, desværre. Det skulle jeg selvfølgelig have kørt det. Det er en kæmpe, undskyld. Så det synes jeg, at det du skal gøre, det er, at du skal måske lave lidt flere let's play videoer, whatever. Og så se, om det kan lade sig gøre. Så jeg synes bare, at vi skal gå over til den næste YouTuber. Der er ikke så meget at sige om din YouTube-kanal, fordi du ikke har lagt så mange videoer op. Så lad os gå videre. Og den næste er Y2 Smoker. YouTube-smoker, tror jeg nok, det skal være. Det, som der er med din video, det er Minecraft. Og jeg kan godt lide det rigtig, rigtig meget. Du snakker rigtig, rigtig godt ud til publikum. Det gør du altså. Lyden, derimod, er rigtig, rigtig elendig, i hvert fald, når du spiller sammen med din kammerat. Jeg troede faktisk, det var din lyd, som der var noget galt med. Og det er fordi, Rank Up episode 3, man kan høre en undulat gå fuldstændig sidelæns om bagi. Og det er åbenbart din kammerat, som der er det. Fordi jeg kan se her, hvor Nothing Special skriver, god video, men lyden er ikke så god. Og så svarer du så på det. Mange tak, men hvad er ikke godt, godt lyd, kan prøve at fikse det. Hvis det er hans fugl, kan jeg ikke gøre så meget ved det. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt. Fordi I snakker rigtig, rigtig godt sammen. I hygger. I er to knægte, jeg ved ikke lige hvor gamle jeg er, men I er ikke specielt gamle, og fløjten ligegyldig. Men jeg kan i hvert fald mærke, at det er noget, I gerne vil det her, og man kan se, I er aktiv på YouTube. Jeg går ud fra, at det I fortsætter med det her, og jeg ved ikke, episode 2 og episode 3, jeg ved ikke, om det er, fordi I optager en hel masse, og så stopper I, og så optager I igen. Det er selvfølgelig fint nok. Det gør jo, at man kan fylde YouTube-kanalen ud. Det har jeg selv gjort i mine gamle, gamle dage, hvor jeg optog en hel masse, og så stoppede jeg, og så optog jeg igen. Så et eller andet sted, bare for at gøre det kort, jeg synes, din YouTube-kanal, den er god. Lyden er ikke specielt god med din kammerat, og nu er det meget, meget svært at høre om, hvem det er, fordi man kan nemlig høre tastatur, som der klikker og sådan noget, som der også kan være et problem. Og det har jeg også haft rigtig, rigtig meget. Jeg tror stadig, jeg har det, fordi jeg har en mikrofon lige her, som I kan se her. Som der godt kan... Nu skal jeg lige sætte den ned igen. Så der. Som der også kan drille rigtig, rigtig meget. Så det er en normal ting, tænker jeg. De der professionelle YouTuber, og sådan, de har også været ude i det. Så et eller andet sted... Fortsæt med det, du gør, og så prøv at spørge din kammerat, om man kan flytte undulaten eller andet. En eller anden sted, så synes jeg ikke, det er så slemt med undulaten. Det er pyt med det, lige for nu. Så ja, det var Anmeldelse af YouTuber. Jeg vil blive super, super glad for, hvis I gav videoen en kæmpe stor like, og husket at subscribe. Det vil hjælpe min kanal rigtig, rigtig meget. Og hvis I gerne vil deltage, så er der en link ned i beskrivelsen, som I kan trykke på, og så kommer I ind til den her video, hvor det jeg lige snakker lidt ligesom med, hvad reglerne er med at deltage. Og så er der selvfølgelig en kanal, eller to links
til de her to YouTubere, som jeg har kigget på. Så I må have en pragtfuld lørdag, så vi ses til næste gang. Så farvel.